Her er så hoveddøren, og hvis vi lader som om vi kommer ind ad den, så kan man se, at så har man stuen lige til højre. Og den går så ned i spisestuen også, hvor der er lidt spejle, et spisebord og sådan et vitrineskab der, som er lidt tomt. Der er en enkelt papkasse. Ellers så er det her stuen med et super fjernsyn, rigtig god kvalitet. Og så bevæger vi os rundt her. Så er der nemlig lige sådan et lille område her, hvor man kan stille lidt sko og sådan lidt små ting. Og så er der det første toilet her. Og så er der det der, de bruger ikke så meget toiletpapir, så de vil gerne have sådan en bidet-lignende værktøj. Hej. Så det er sådan cirka lige, hvad der er her i underetagen for uden. Her der er vaskerum. Her der er vaskemaskine inde. Hvis man er til sådan noget der er noget Ariel der, kan jeg se. Det er til Maiden, hun er skidegod til det der. Så er der køkkener, vandbeholder, vaskemaskine og ja, kæmpe dit og dat. Og sådan en kæmpe amerikansk komfur der. Køleskab. Der er lidt vand og sådan noget der, ikke særlig meget, fordi at vi spiser sammen med villaen over på den anden side. Hvis vi går op ad trappen her, så har vi en lille pæn trappe. Så har vi så et par bedrooms til højre her. Her bor der en konsulent lige i øjeblikket. Stort skab med boiler og så videre og så videre. Herinde bor der også en konsulent, som er her for at lave nogle ting. Han skal kun være her i en uges tid. Hej. Her er mit soveværelse, master bedroom. Her har jeg nogle mine linseting og så videre. Her er mit badeværelse. Det er så mit eget badeværelse. Puha, lidt skarp. Men det hører til master bedroom. Der er lidt telefon derovre, jeg har ikke brugt den rigtigt. Og det er sådan cirka hvordan det hele ser ud her. Slukker lige lyset, det er kun til ære for os. Det deles de om, de to konsulenter, de deles som det herude. Nu slår jeg frem til. Så det var sådan set en lille rundtur, så håber I fik set det hele, håber I ikke har glemt noget, men vi ses, hej.